Velkommen. I dag der vil vi bare gerne snakke lidt om, hvordan vores hverdag er. I skal ikke tage af ham. Han er bare ulækker. Og irriterende. Okay. Så Hvis I prøver at se, hvad der er. Det er noget med kagekamp. Vi vil vise jer noget Det er en kamp. britisk. Noget britisk og spadderkagen. Nå. I dag kan I se, at jeg har lavet... en hestehale med 2 elastikker, en sort og en lyserød, og et lille pandebånd med sådan små perleting. Og det er det, jeg vil vise i dag. Og jeg håber, at det blev en succes for jer alle sammen. I morgen, der Jeg håber, det bliver en succes for jer alle sammen. Sætter mit hår. Det bliver bare en hestehale med en eller anden ting. Jeg er ikke så god til det der med flætninger. Så vi ses.